Du lytter til Investeringspodcasten med Hansen og Larsen. Stedet, hvor de private investorer uge efter uge bliver opdateret på investeringstendenser i øjenhøjde. Velkommen til afsnit 188 af Investeringspodcasten med Hans og Larsen. Vi har tre ting på programmet i dag. Hvis du ejer Novo Nordisk, jamen så har du haft en rigtig fed udvikling de sidste 2-3 år. Men der er altså en lang række andre store danske selskaber, som, hvor aktiekursen er kørt noget baglæns, hvor man mangler tre års afkast, og en desværre del af dem, der hvis man kigger helt ud på fem års sigt, så har man også fået et negativt afkast. Det skal vi snakke en hel del mere om i dag. Vi skal snakke om, hvad der kendetegner i det enkelte selskab, og hvad for nogle ting, som du kan bruge til at identificere, hvad er det egentlig, jeg skal holde øje med, for ikke at løbe ind i den her risiko. Og så slutter vi af med, at vi skal ud og sejle, sammen med de meget, meget høje LPG-rater og de meget høje rater, der gælder aktuelt øh, for tankskibe. Men vi starter med de faldende KFÆ'er helge, og øh, det er jo sådan, øh, at har man ejet Novo Nordisk, jamen så tænker man faktisk på, at danske aktier det har været fuldstændig fenomenalt øh, de sidste, jeg ved ikke hvor mange år, men det er jo en gruppe, hvis man lige kigger under Novo Nordisk, så er der en gruppe, der har det altså livet ikke været særlig aktiefedt. Nej, og hvis man nu tager den gruppe som helhed, så er det jo dem, som man øh, har været stolte af som aktionærer i Danmark, og der er blevet nævnt meget, mange af dem der var meget omtalt, vi kan jo sige, inden for det grønne område, der er Vestas og Ørsted, ikke? og så har vi de her life science selskaber som kører stabilt, og som er meget store, og er faktisk blander sig blandt toppen inden for deres, på deres område, øh, på global plan, ikke? så har man sagt, at de her selskaber er værd at betale ekstra meget for, i, det vil ikke, at vi har vi jo set på de høje nøgletal, de har haft hele vejen igennem. Det kommer vi meget mere tilbage til, og det får mig altså til at sige, at det også i dag både er vigtigt og relevant, og sandheden uden undtagelser, at de selskaber vi nævner, det er ikke et udtryk for, at vi anbefaler, at du hverken skal købe eller sælge i de her selskaber, for vi kender ikke din investeringshorisont og din risikoprofil. Det første selskab, jeg tænker på, Helge, det er Coloplast. Koloplast har jo haft en aktiekursudvikling, som har været noget udfordrende. De har foretaget et par opkøb her inden for de sidste par år, og det er jo ikke fordi, at det faktum, at de foretager opkøb, nødvendigvis er en udfordring, men det er vel en udfordring i den henseende helge, at Koloplast egentlig mener, at de mangler noget vækst til at tilføre i deres maskine, og det er vel den øh, dimension, nemlig en høj prisfastsættelse og en vækst, som ikke rigtig svarer til den der høje prisfastsættelse, som blandt andet har fået investorerne til at resignere. Er det ikke det? Jo, i allerhøjeste grad, men jeg synes et eller andet sted, at de griber det er rigtigt an i det her tilfælde, for de kigger på, hvad er det egentlig, taget, de har med at gøre, hvad er det for nogle varer, de er på hylderne, og hvad mangler vi? Og så er det især inden for det lille område, de har i dag, det er inden for sårbehandling, som, hvor man kan sige, der er ikke sket så meget nyt igennem rigtig, rigtig mange år, udover for, at der er et islandsk firma, som de så har lige har købt op, et islandsk firma, der arbejder med biologiske plastre. Der er også faktisk, hvis man går på Bispebjerg på sårbehandlingsafdelingen derude de dygtige folk der så har de eksperimenteret med honning. <laughs> og nu kan man sige, nu har du mulighed for at du øh, fiskeskind, det kan du bruge til det, til din sår og at øh, det, det gør, det er jo simpelthen, det øger immunforsvaret lokalt og booster sovhælingen op. Så der regner de med, at de får en masse meget vækst fremover. Og det kan jeg så godt lide ved koloplast. Man kan ikke sige andet end, at sådan en kæmpe, der måske ikke har vækst ret meget, jamen når de så laver sig et strategisk opkøb som det her, så siger sige, jamen det, det bliver nok belønnet på et eller andet tidspunkt. Lige nu, så er markedet bare ikke til det. Så på kort sigt, så er det det, at man køber en virksomhed, det at man mangler lidt vækst, eller gerne vil have en fremadrettet vækstmotor, og så jo ikke mindst også, Helge, at når det er sådan, at man skal købe noget, så skal man enten kigge dybt i pengekassen for at se, om man har de penge, der skal til for at betale, eller også så skal man udstede nogle nye aktier til finansiering heraf, og det vi så med det islandske selskab, og som vi havde lidt op i en tidligere udsendelse af Investeringspodcast med Hans og Larsen, det var jo egentlig, at man stort set fuldt finansieret købet af det islandske selskab Kersis, tror jeg det hed, med, var det med torskeskin? Øh, fiskeskin, ja. Fiskeskin øh, til sårbehandling, og det er vel den der fornemmelse for, at når der skal købes noget, så skal der udstedes lidt nogle nye aktier, og det er sådan lidt et problem. Det er vel sådan lidt, uden at der overhovedet er sådan, at man skal sammenligne de to ting, det er vel sådan lidt det, som investorerne også har været lidt bekymret for med Bavarian Nordic, har det ikke været det? Jo, det er helt klart. Jeg kan godt forstå, at man sig over det. Nu har jeg sådan en interesse i det der sovebehandlingsområde på grund af andre ting, jeg har beskæftiget mig med gennem tiden. Ikke? Så jeg kan se, at der er et stort potentiale der, og det gør jo nok, at jeg kigger ikke så meget på Coloplast i relation til de mange nye aktier. Jeg tænker mere på, jamen de kan altså, de har fået nogle store gutter med ombord, der gerne vil finansiere det her, og de har jo også lavet, lavet deres forundersøgelser godt. Så der, der, jeg føler mig rimelig tryg ved det, og det man kan sige, koloplast, det er en virksomhed, der har en, en global distribution i stort, meget stort omfang, men også stærk i USA osv. Så, videre. Øh, så man, man, man kan jo ligesom vækste, hvis når du tilkøber en lille spiller, så kan du vækste den meget, fordi du har kanalerne til at sælge varen af. Uanset om sårpleje det i fremtiden, så kan man i hvert fald sige, at aktiekursen den har været ekstremt sårbar. Ja. Novozymes er en anden af de her selskaber, som har, har været udfordret. Hvis man kigger på en femårig graf, så har man faktisk kun muligheden for at holde nul, nogenlunde afkastmæssigt, hvis det er sådan, at man tæller udbytterne med. I 2016 jamen, der fik Novozymes faktisk på samme tidspunkt, som Novo Nordisk fik deres vækstudfordring, så havde Novozymes det sådan set samme. Og de er aldrig rigtig kommet sig over de der ting. Og så tror jeg da også, Helge, at det er sådan helt aktuelt, der sådan inden for det sidste år, fy for Søren. overtagelsen af Christian Hansen, som er ekstremt dyr, og som ikke bliver mellemfinansieret på kort sigt af synergier, det har altså fået nogen til at få, undskyld mig udtrykket, rigtig meget ondt i maven. Ja, altså hvis vi, vi, ser på det her med aktiekursen på grund af det her, og hvad der skete i forbindelse med, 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 med man kører Christian Hansen, altså der kan jeg godt se, at der er så meget andet godt, på, at man kan investere i en lige det, en, at investere ind i sådan en tung proces, det er og for de her to virksomheder, som kører faktisk okay driftsmæssigt det her, på nær at væksten kniver det lidt med, ikke? men at for dem for synergieffekterne frem. Og der, hvor synergieffekterne nok er tiltænkt, skal komme i fremtiden, det er jo inden for hele det her område med, med sunde tarmbakterier og prebiotika, altså, som er, er fibre, som, som der får dig selv til at producere bedre tarmbakterier. Hele det her område, det er i gigantisk vækst. Og det er jo så der, den farmadel, som man kan sige, at Christian Hansen prøver at bygge op, det er den, Novo Sims er interesseret i. Uanset hvad, Helge, så må man sige, hvis ikke væksten den kommer op i gear, Jamen så er det sådan at så er det ikke sikkert at investorerne de vender tilbage til den her investeringscase på kort sigt. Der kan være noget usikkerhed, der kan være noget integrationsrisiko, men hvis ikke sådan er væksten den kommer op. Jamen så tager det her det tager altså tid. Lad os håbe det øh, for investorerne. Jeg vil sige der er omstillinger i, i de ting der sker for øjeblikket øh, øh, også for kuldeplads der, så vedkommende ikke. Og ja, du har ret, det tager tid. Hvis vi kigger på den næste gruppe, og den kunne jeg godt tænke mig at tage lidt under et helge, det er jo Vestas og Ørsted, og der må man bare sige, at den virkelige verden møder øh, selskaberne her. Vi havde nogle øh, ekstreme forventninger og udtryk i 2020 og 2021 til, hvad den grønne omstilling skulle, og hvor hurtigt det skulle gå. Men nu viser det sig, at det går altså meget, meget langsommere med den grønne omstilling, og så midt undervejs, så møder man også noget omkostningsinflation, som er svært at få overvældet. Samtidig med, at du har finansministerne rundt omkring i verden, som jo på den ene side er grønne, på den anden side set, så vil de også gerne have nogle penge i kassen, så de sikrer sig, at man kan betale de offentlige regninger. Så det er vel bare en grøn. Øh, bo øh, boble, der er sådan lidt punkteret, er den ikke det? Altså, for mig er det et tegn på, at den her boble har været alt alt for stor. Altså, i 2021, øh, der kan jeg huske, at vi blev skældt meget ud, os to, fordi vi nævnte noget med nøgletal og indtjening og, og sådan nogle ting. Ikke? Det, når vi havde bare ikke forstand på det her med den fremtidige vækst, hvor meget man, hvor højt man prise den. Jamen, hvad sker der nu? Vi ser jo ikke kun Vestas, vi ser jo også Siemens og Nordex og øh, kinesiske vindmølleproducenter. At det er jo hele vejen rundt, der er problemer. Ikke? Og det der gør, og, og vi har snakket om det til hudløshed, synes jeg næsten altså det her med, at jamen det kan, de kan det, det, det tempo, som man havde regnet med, det tingene kunne ske i, det sker slet ikke. Så man kan vel sige, at der mangler, sådan en, der mangler, at man sætter handling bag ved de ord. Ja, vi har brug for grøn omstilling, men hvis de grønne øh, selskaber, de skal få glæde af den her grønne omstilling, jamen, så kræver det jo først og fremmest noget handling. Og handling, det er nogle ordre, man kan tjene penge på. Og ja. der kniber det i høj grad, især for Vestas. Ja, øh, jeg, øh, jeg vil sige, at... I på et meget tidligere tidspunkt burde med investorerne, men også selskaberne, ligesom have forstået det her med, jamen altså, hvad sker der egentlig, når de her renter suser i vejret, og hvordan skal vi kommunikere de budskaber ud, og der, så har vi haft det her med inflation. Ikke? Vi kan også sige, der er noget både, hvis nu lige hopper tilbage i Novozymes og Koleplads og alt muligt, et eller andet sted, at de her selskaber jo også berørt af de her ting, der sker på, på renter og alt muligt andet, ikke? Inflationen og det her. Det betyder også noget, du kan måske ikke for de marginaler hjem, som du kunne tidligere, vel, fordi man kan ikke læ læse det hele over på kunderne. Ikke? Øh, så altså, ja, jeg vil, vil, det, det skal nok ende godt med alt det grønne her, men det, st det er ikke lige, står ikke lige foran os, som jeg ser det. Grøn er jo håbets farve, det må vi jo håbe, det også øh, giver, sig, eller giver sig udslag i det her tilfælde. Øh, den femte aktie, jeg tænker på, Helge, det er altså Ambo investorerne, de gisper efter vejret, de ringer efter ambulancen, aktiekursen er eksploderet ned at boblen, er kollapset. De har jo lanceret en ny vækstplan. Hvis vi bare lige sådan skal fast forward 2019, der lancerer Ambo en, en, strategiændring, de fyre direktøren, og så kommer der ellers ni på en anden følgende nedjusteringer, det har vi vist også lige været lidt inde på. Det er jo hård kost for en højt prisfacet Aktie. Og investorerne, jamen køber de ikke ind på Helge, den her 10% vækst og 20% EBIT-margin inden for en årrække, eller hvad er det egentlig, der gør, at aktiekursen er fuldstændig kollapset de sidste to måneder? Jeg vil sige, at det, Ambo, de er sådan en konservativ omstilling, og nu skal vi rydde op, og vi skal sætte på, kerne, på kerneprodukter og sådan noget. Det er jo rigtig godt. Og under alle omstændigheder ville jeg tro, måske de havde lidt, selvom den, den stadig er meget højt priser på nøgletal, så vil jeg tro, de ville have haft en bedre aktieudvikling, hvis ikke vi lige havde det, det, det store elefant i rummet, og det er jo Novo. Altså hvis man interesserer sig for, for øh, farma og, og mediker og, og alt det her, jamen så flytter man sine penge hen et sted, hvor det, det løber rigtig, rigtig stærkt. Og det har der nok mange, der har gjort i år. Og jeg vil sige, at det smitter jeg nok af på sådan nogle selskaber, som er inden for det her Lifescience og Rambo blandt andet. Jamen hvorfor i verden skulle vi vente på, at de kommer op i gear? Vi kan være et andet sted man kan sige, at det er jo den omvendte, når det regner på præsten, så drøbber det på dejen, for her er dejen ikke sådan for alvor blevet våd, her er dejen blevet knastør. Yeah. GN Store Nord er det sidste af de selskaber, som vi skal øh, snakke lidt om i dag, og det er ikke fordi de her seks selskaber hverken skal inspirere dig til at købe eller sælge på basis af det, vi har snakket om i dag, men det er fordi GN Store Nord er jo også en af de her selskaber, som for alvor har fået den omvendte kærlighed øh, og føler, vi har snakket om det ufatteligt mange gange. Et fejltimedt opkøb af SteelSeries manglende rettidige kapitalomhug. Øh, GN Store Nord, de under, de har for uvane og underprestere økonomisk modvind og så er det vel også sådan heldigt, at prisfastsættelsen i all fairness, så er prisfærdsættelsen vel gået fra at være meget høj til at være, jeg ved ikke om den er meget lav, om den er moderat. Det kommer an på, om man tager stole på de indtjeningsforventninger, der ligger aktuelt. Jeg har set efter de seneste nedsablinger af aktiekursen og i forbindelse med det tidspunkt, hvor GN meldte ud, at de nu ville integrere hearing og audio, og man slukkede i hvert fald det kortsigtede håb for, at det man kunne finde på at komme med et bud, eller sandsynligheden var blevet mindre. Der så at der var masser af insiderkøb. Så det er vel fair at sige, Helge, at prisfastsættelsen, den er jo alt andet end anstrengt, hvis man kigger i langsigtet perspektiv. Ja, det er det. så må man jo se, hvornår der, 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 sker lidt i den aktie. Altså, jeg kan ikke sige andet end, at jeg lavede en video for ikke så lang tid siden med de tavse vinder, dem man aldrig hørt om, og dem, der aldrig har debat om. Demand, 58, plus 58 procent i år, Per. Værsgo og spis. Det er konkurrent, det giver en stor nu. Vi har været inde på det. Demand er jo virkelig, virkelig stærk på ledelsesfronten. De er stærk på produktfronten. De er stærk på innovation. De er stærke i bestyrelsen. De er jo bare en, en, en virksomhed, som hver gang de får nogle jabs, så har de en god evne til at komme tilbage. Og det er jo ikke sket så sjældent de seneste kvartaler, at de har været oppe og ringe, Når det er sådan at du og jeg diskuterer karakterbogen, så er det jo meget ofte demand, som bliver fremhævet. Ja, og så, så har GN en når et problem på børsen. Kan man sige for, for hvis man vil investere i høreapparater hvem vælger man så hvis man skulle vælge ud af to ikke så men ja Lad os håbe, det går bedre. Uh, hvis vi skal prøve at summere noget op, Helge, du har nævnt lidt uh, fællesnævner for de her selskaber, som jo er uh, de her faldende danske aktie Du nævner noget om Novo Nordisk-effekten, altså de penge, der er inden for Life Science, bliver koncentreret inden for Novo, Novo Nordisk. Uh, der og Seller også, så tager, og trækker også godt i mit netværk fald, fra de her. Ikke? Ja, så... Der er vel øh, den fællesnævner heldig formentlig, at hvis man kigger på en udenlandsk ejendel, jeg har ikke tallene her, men jeg er jo ret, ret sikker på, at udlændinge de har været flittige ved salgsknappen lige snart. De behøver jo ikke at være her. Hvis ikke der er momentum, hvis ikke der væksten er intakt, jamen, så kan det meget vel være, at så har de forladt selskabet, og så kommer de ikke tilbage igen, før væksten er tilbage igen. Og det er vel noget af det, som investorerne de, øh, med rette bør holde øje med. Den relative forhold mellem prisfacettelse og de vækstforventninger, der er og om væksten er intakt. Er det er rigtigt, og du kan jo sige, at hvis du kigger på nøgletanden igen, så skal den jo afspejle en vis vækst. Og så kan man jo, det er jo bare noget, man kan regne ud af, man kan proppe det ind i alle de regnemodeller, man kan få gratis ved at google, jamen så kan man se, jamen der skal være sådan stor vækst til at berette i det nøgletal her, ikke? p værdien der. Og der er de jo stadigvæk for høje i forhold til de vækst mål, som, man, som regner med, og så, som selskaberne selv har stillet os i udsigt. Jeg fristes lidt til at sige, Helge, er der ændret ved det, som jo langsigtet har været mantraet, nemlig at de udenlandske investorer overvejende ser de store danske selskaber langsigtet som kvalitetsselskaber, som er gode til at skabe værdi, ja eller nej? Det tror jeg godt, de ser på stadigvæk, men det kan jo godt tage en, en, en pause. Altså, gongongen kan lyde en gang imellem, og så må man ud og sidde og puste lidt ud, fordi at, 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 at tingene er anderledes. Øh, og det, det er jo helt naturligt. De har jo nogle fantastiske analytikere, som sidder og, og, og kortlægger, kortlægger markedet, hvor man kan trække gevinster hjem. Og nu har vi jo, udover ud Novo eller Lille, så har vi to jo også snakket om at alt det her kunstig intelligens. Der er syv store gutter i USA, der suger kapital til sig fra de store øh, Store. Når man nu kigger på de her store selskaber, Helge, så kunne jeg jo godt ønske mig, at der var noget mere investoraktivisme. Jeg kunne også godt ønske mig, at ledelse og bestyrelse de tog kursudviklingen mere ad notam. Men når jeg kigger på de her selskaber, så er det ikke sådan, at jeg i det generelle tilfælde for alvor nærmest falder over, at de her selskaber lægger sig i selen med hensyn til at forsøge at gøre sig lækkere over for investorerne og det er så svært med det her kommunikation på børsmarkedet. Det er ikke fordi at ledelserne, de går altid ud og siger, ja, men vi passer driften, og så øh, så ansætter man en tidligere journalist for eller, til at tage sig kommunikationen. Og der må man sige, der er nogle selskaber hvor behovet er større for at være meget præcis det, man melder ud. Og det er selvfølgelig selskaber, som har problematikker sådan her og nu. Man kan se med Bavarian, som har kørt med en kommunikation, som jeg vil sige, jo er nødsædet i kommunikationschefens stol, fordi der sker jo hele tiden noget nyt, og, og, og så ved du jo godt, ligesom biotekbenet, det er hårdt har med at gøre kommunikationsmæssigt. Ikke? Men de andre her, ja, altså der er jo sket noget i Ambo, for eksempel, hvor man siger, der melder man jo klart ud, at nu begrænser man, og nu satser man på, på, på nogle få gode produkter, og sådan. Altså, der, og, og det er jo sådan nogle ting, der bliver sagt det rigtige. jeg kan ikke vurdere, at er en stor noget, noget, er no, no, anderledes, end at den, den, der er det knibe. Og aktiekursen, den lyver jo ikke, og investorerne, de uh, er jo altid begejstrede af en årsag, og de er altid utrolig kede af det, af en årsag. Og så ved vi jo også i all fairness, og det skal vi også give uh, til investorerne eller til, uh, til selskaberne, vi ved, at aktieinvestorer er en flygtig størrelse, vi ved, at de skifter fra dur til mål på rekordtid, og vi ved, at det, som hitter meget, jamen det vil man ikke sælge under nogen omstændigheder, og det, som ikke er i positiv fokus, det ønsker man ikke at købe, uanset om prisen den er ekstremt lav. Vi slutter af, Helge, med en sejltur. Vi skal ud og sejle sammen med de høje rater. Det er jo noget af det, som du har haft på agendaen længe, LPG-raterne. Hvad er egentlig aktuelt status, Helge, og tør jeg allerede nu godt frontrun lidt status og årsagerne til, at raterne nu er ekstraordinært høj. Propan, flaskegas, det er de rigtig gode til at producere i USA, og især når olieprisen er høj, så kan, så kan de ikke lave det til en konkurrencedygtig pris, Og især hvis de hiver meget ø, olie op i skifferolie og så videre, skiffergas, så kan så en del af det gå til propan. Og nu er det sådan, at i USA, der har man ikke haft så stor indlandsk af, afsætning af propangas her det sidste års tid. Ø, så man har masser af det, og prisen er lav, og hvem er de største kunder på gas i verden, og flaskegas? Jamen, det er ude i Asien, det er blandt andet Kina, altså man bruger det dels til, til plastfremstilling, men ellers bruger man det er jo meget bare sådan truk, de kører rundt med sådan en flaskegas på bagsiden, så bruger man det til køkkener og opvarmning og alt muligt, og så har man Indien, som er blevet et, et rigt land, øh, og et rigtig stort land, og der vil man gerne have noget vækst, og man vil væk fra de her øh, komfurer, hvor man øh, fyr, ellers fyrer med komøg, det viser sig det giver en masse lungesygdom, så der er jo masser af muligheder for flaskegas derude også. Og ja, og så har man i Europa, det er jo også meget brugt til vores Webergrills og, og hvad, hvad man ellers kan finde på campingvogne og så videre. Og det skal sejles, det bliver sejlet rundt i verden, og det er der et lille segment af specialskibe til. Og der er vi så heldige, for som investor her i Skandinavien, jamen vi har to beliggende på den norske børs. børs, det LPG og Avarens Og de sejler med det her. Og der sker lige pludselig det, at jamen, når efterspørgselen den bliver stor i Asien, og nu har været med i LPG i mange år, jamen så stiger raterne selvfølgelig. Og så på et tidspunkt, så er der for mange skibe, det har vi snakket om i andre sammenhæng, ja, så falder raterne, fordi der er flere, der kan sejle med det, den samme mængde. Men i det her tilfælde, så er efterspørgelsen så stærk, så retterne er meget, meget høje. De er helt oppe i de højeste niveauer nogensinde. Plus, at man har et problem over i Panama-kanalen. Der er stor ventetid for at komme igennem, fordi det har været så tørt klima, så man har ikke vand nok til, ligesom når man skal ind og ud af sluserne, så man holder i kø. Og hvordan er det så lige det her med, når man holder i kø? Hvem skal betale det? Er det ja, den, der ejer skibet og eller er det køber? Det er køberen, ham der køber skibet til at sejle det til Asien, han skal betale for ventetider, når de ting der opstår. Er der et uheld med skibet, så er det rederiet selv. Så nu er vi i den der sweet spot, hvor man ser, at raderen stiger, og når raderen stiger så kraftigt, så stiger indtjeningen. Og de selskaber, som, som, som er i den her branche, jamen de har jo det valg, de har en lav, en lav gældsalt, øh, så de ubetaler kæmpe store udbytte, og samtidig med aktiekurserne stiger kraftigt. Man kan sige, at det har i hvert fald flasket sig at være investor i BV, LPG og Avance Det er jo ikke sikkert, at det forbliver sådan uh, i fremtiden. Det vi ser, Helge, er jo ikke kun høje rater inden for LPG. Vi ser også høje oliepriser, og så ser vi også, uh, at tankraterne er relativt uh, høje, og tankskibsaktier uh, har vi jo tidligere været lidt ind på. Frontline er en af dem, og det er ikke en anbefaling om at købe eller sælge uh, Frontline. Uh, men vi ser, at uh, indtjeningen i de her selskaber er ret god, og det er jo fordi selskaber men generelt skal sejle længere med den olie, der skal transporteres rundt i verden, og samtidig er der sådan, at vi har en, vel, en relativ aldrende flåde, og det betyder, at vi har en lav flådetilvækst, samtidig med, at vi har en ret stabil udvikling i efterspørgselen, og det gør vel, at når man skal sejle længere, så skal de her, de skal være længere i søen, og så holder retterne de høje, og det kan aktiekurserne godt lide. Ja, i høj grad, og så er det jo det her med, det er så dejligt med de her, jamen altså, de har nogle, nogle ejere, der er så ret store aktionærer i selskaberne, og de vil gerne have udbytte, og de kommer mange gange i, hver kvartal her i de her selskaber. Man kan sige, at det her med tankskibsretterne, der er et, et specielt område, og det er inden for produkttank, som er meget interessant, for det, det er det, der sælger med diesel og benzin, og der er et selskab, der hedder Hafner, som vi også har nævnt herinde, der, der, der ligesom tager sig af det, og man kan simpelthen ikke producere nok diesel for øjeblikket. Altså... Så, så øh, der, der er kamp om, om de skibe, der kan sejle et eller andet sted hen, ikke? Så... I, i samme segment er der vel sådan set også at Torm er vel ja, også ja, er, i, ja, i, i, i clean, som ja. hvor de ja. sejler med nogle af de her produkter. Og clean det betyder jo ikke, at man gør noget der er ulovligt, men clean betyder, at man sejler med raffinerede ja. produkter. Det er endnu en gang en god grund til at understrege, at når vi nævner selskaber som Torm Hafnia, BV, LPG, Avansgas eller ø, de mange selskaber, som vi har gennemgået her i afsnit 188 af investeringspodcasten med Hansen og Larsen, så er det altså ikke et udtryk for, at ø, vi anbefaler, om du skal købe eller sælge dem. De skal illustrere det tema, som vi har haft oppe i dag, som jo først og fremmest handlede om de store danske selskaber, som nu desværre på 3-5 års sigt ø, har givet nogle meget små og i visse hansener negativ afkast til investorerne. Tak fordi du synes, det var interessant at blive investeringsopdateret på det, som sker på de finansielle markeder på lige underkanten af 30 minutter. Jeg håber, vi ses og høres ved i næste uges afsnit 189 af Investeringspodcasten med Hansen og Larsen.